Høj sol og fint besøg i Randers i formiddag. Kronprinsen kombinerede sin interesse for uddannelse og sport. Det er min egen glæde, og for det første ved sport og fysisk træning er selvfølgelig grundlæggende for, at jeg bevæger mig rundt og oplever eksempelvis det her nationale tiltag. Og det vil jeg håbe, at det kommer til at spredes på en eller anden måde. Hvad betyder det for jer, at han kommer her? Det er lidt spændende også, at han kommer og ser med college, og ja, hvordan det hele er hernede. Efter en tur i sportshallen tog kronprinsen turen op for at se, hvordan de mange elever bor. Her er en lejlighed med 6 håndboldpiger og en enkelt fodboldpige, der havde ryddet godt op før besøget. Vi skal hilse på ham og byde ham velkommen. Jeg synes ikke rigtig, at jeg har dækket op, sådan til han kommer. Nej, vi har ryddet godt op, kan jeg love dig. Og her er så næsten endnu bedre udsigt. Ja. Ja, helt kanon. Oprydningen blev ikke kommenteret, men det gjorde udsigten. Det er flot. Kunne de se dem selv have gået på det her college? Hvis ikke deres livsbane var konge? Jamen, det vil jeg ikke udelukke. Jeg synes, det er meget motiverende at se. Stod du og gemte din arm lidt? Jamen, jeg er ikke lige så vild med at vise den, altså. Og så lige præcis, når der kommer fint besøg. Ja, det var lidt ærgerligt. Selvom kronprinsen kaldte det et arbejdsbesøg, var hans interesse dog ikke til at tage fejl af. Jeg havde gjort det, uanset om jeg sidder i USA eller ej, fordi det er en sindssygt god ting, og det er godt for hele vores nation, at der er ligesom nogle områder, hvor vi kan fokusere og satse lidt på det at dyrke sport på meget højt niveau. Et af de vigtige formål med besøget er også, at flere unge måske får lyst til at dyrke sport. Det er i hvert fald en god begyndelse og en rigtig begyndelse at organisere det og tilbyde det og reklamere for det. Og selvfølgelig spredes til gode rygter også fra de unge selv. Det vil jeg sætte stor tillid til, at det bliver en succes på.